In 1973 to 74, the price of energy almost doubled, and many people began thinking about alternative solutions. In Denmark, it's windy nearly all the year round. Especially in the west of Jutland, there's a strong and steady wind. A dead calm has never been recorded for more than 6 days running. At the schools in Tvindkraft, people also discussed the rising cost of energy after the oil crisis. They wanted to keep school fees down, so the obvious solution was to use the wind which they could have for free. The teachers decided to use their savings to build a windmill, which would also bring a practical element to the debate. With a height of about 75 metres, it would be the tallest windmill in the world. The tower was to be set in concrete on a conical substructure, which would be covered by earth to support the base of the tower. The blades were to be laid up in fiberglass. Each of them would be 20 metres long and 2 metres across on the broadest part, and they would cover a circle of 2,500 square metres. The team consists of teachers from the school and volunteers who have answered an advert in the newspapers. May the 29th, 1975, the whole team cut their first sod, thus marking the start of the building project. By July, the base of the substructure had already been completed, and we've begun setting down the iron rods in the substructure on which the tower will be built. We knew nothing about iron setting when we began. Should we hire a professional or trust our own abilities? We visited various building sites to watch the operations, and then we decided to give it a try and see what we would run into in the way of difficulties. We set out the iron rods for the substructure and found out that we could manage on our own. During the summer, we've set up a pattern. We meet in the morning and in the afternoon over a cup of tea. The mill team make all the final decisions about the mill, so all the problems have to be brought up and discussed here. This ensures that everyone has a full knowledge of all the operations and can chip in with suggestions. Many blueprints have had to give way to ideas which grew out of these meetings. Visitors have also given us advice worth considering. The cone has been completed. The buttresses needed a protective coating of concrete before we fill in the earth. The earth is necessary to give support before we begin on the tower. Before we began building the tower, we visited building sites to learn about concreting. The tower has reached a height of 15 metres and the work is well underway. We use a circular sliding mould which is worked by hydraulics. To ensure maximum strength, the tower must be built in one operation. Because of that, we formed 3 shifts for the month it would take to reach a height of 54 metres.
Before we began work on the blades, we sent our drawings to a number of experts abroad. Discussions with them made it clear that we would have to work on a different principle from the one we had decided on. So we contacted a group of engineers in Denmark who agreed to develop a blade for us. 6 months lapsed before the new drawings had been discussed and finished. During that time we tried our hand with fiberglass. We built 3 fishing boats for the school. In the hangar tent we are laying up the last blade. One half of the hollow arm is entirely finished, and we are making the retentions for the metal parts at the root end. While we are laying up the blades, we are also working on the many metal parts for the nacelle. Here we are finishing off the cap for the shaft. In order to learn how to weld, we had to arrange various courses. When we began on the job itself, we checked and rechecked in the beginning to make sure everything was correct. As time went on, we got the hang of it. The cigar-shaped nacelle has now been completed, and the generator has already been mounted. Today, everyone from the school has gathered to carry the last blade from the tent. It feels good to have a lot of friends when you have to lift 5 tons. Safety at work is everybody's responsibility. We all act if and when we see someone is in danger. Det vil sige, når vi går fremad med den, så skal vi have dækkene ud også, fordi vi skal til at dreje den. Ellers så går jeg oven på dækkene. Okay, stop ikke nu. Vi skal lige være enige om det. Er der fri bane derovre? Så kan godt begynde at svinge på højre. Okay. 1, 2, 3 og 6. Tomorrow the blade will be hauled up, so this is our last chance to get it ready.
We've been waiting for several weeks for a day that was calm enough to allow us to haul up the blade. Johannes! Ja. Hvordan står det til? Ja, spørg lige. Vi spørger om den er på. Ja. Skynd dig at spørge, Johannes. Spørg, Johannes! Johannes! Ja. Den er inde på, hvor den skal være. De skal bare nogle bolde, så det ikke. Fint, godt. Prøv lige at sige det igen, hvordan det var. Ja. Altså, fra spidsen af bordet, og så op til der, hvor de skal rette de der spiraler. Ja. Jeg er ved at tage mål til, hvor store de er. Boldene. Ja. Og det er godt nok, at med, han siger, de er deroppe. Det er 30. Man kan finde sin kæde der. Ja, er det ikke 16 mm? Nej, det er 30 sikkert. Nå. Jeg kigger lige. Der går cirka 10 minutter, før de er færdige med at spænde alle boldene. Er der mange ting? Er der alle tingene, der skulle nu? Nej, det er det eneste nu.
Drik mere nu. In the months to come, we're going to get the mechanical parts into working order and set up a program for the computer. The wind comes from behind, thus setting the blades into motion. The blades are mounted on a hub, which is fixed to a shaft. The shaft pulls a transmission, which enables the generator to produce 2000 kilowatts. If the wind suddenly gets too strong, it's recorded by the anemometer, which is placed so far forward that it only takes a second for the wind to reach the blade. The anemometer immediately alerts the computer, which gives out an order to the hydraulic system to feather. There simply isn't time for a dangerous situation to develop, since everything happens in less than a second and everything has dual safety precautions. In here we've got 5 power switches which we have bought cheaply. The current from the mill runs through a cable to this switch in here. And in here, in this oil bath, we can switch on the current. This is a large transformer which transforms the power current from the mill, which is 3000 volts, into 220 volts, so that we can use it in our houses. This is a converter, which is necessary because the current from the mill has a variable frequency and therefore has to go through here to be converted into a direct current. This is a computer which controls the safety precautions, and at the same time it's programmed to produce the maximum energy. Here we can read the various recordings, how many revolutions the mill is working at, how much it produces, the wind force, and the direction of the wind on the nacelle. Here we can read the temperature in the different places in the nacelle. And finally here we can record the various readings on tape, so that we can deal with them statistically later on. Many of our friends have arrived from all over the country to help us in the final spurt before the first trial run. Stampe i Ringkøbing. Og det skal gå stærkt. Prøv lige at tale med Allan om det. Ja, okay. Så var der de der klude. Var det i Herning? Ja, du kan bare slå op under kluden i bagbogen, så prøv at ringe til dem. Du er nødt til at høre først. Jeg har ikke talt med dem endnu. Du er nødt til at høre, om de har noget. Ja, det er i orden. Og så køb nogle pirater. Og nogle piratus? Okay. Ja, det er næsten det vigtigste. Ja. Jeg skal starte med at høre noget fra generatoren. Vi er ved at spænde den fast. Og det ser ud til at gå meget fint. Og der er ikke nogen tvivl om, at den kommer til at stå der nu i løbet af, jeg ved ikke, hvad skal vi sige, til aftensmaden. Så er den boltet fast for hovedpartens vedkommende. Så er der noget med, altså så er der stadigvæk magnetiseringsmaskiner og sådan noget. Hvad mener med hovedparten, så er der sådan noget i den retning der? Altså for de store dele på generatoren, så sidder den fast til aftensmaden. Så er der lynafleder. Vi er ved at lave nogle beslag, der skal sidde oppe i møllehatten. For at hvis der slår lyn ned i møllen, altså lynet kan blive lidt lige ned i jorden, uden der sker noget oppe i møllehatten. Uden der er nogle ting, der går i stykker. Og de beslag, dem er vi ved at være færdige med. Og så skal vi også have sådan nogle stykker kobber helt op til møllehatten, der skal hænge op langs med tårnet. Det er, så vidt jeg har forstået på det, så er vi ved at være klar til at hejse dem op nu. Hvornår er I færdige? Vi er færdige med det sent i aften. Eller altså, i aften, ja. Godt, næste. Vi arbejder med at føre de rør rundt op i hatten, hvor ledningerne skal ligge i.
og vi arbejder med at forbinde ledninger ned i datamaskinen. Jeg mener godt, vi kan have de 3 ting færdige her sent i aften, men vi får brug for nogle flere til de ledninger, og mindst en, der kan svejse i hvert fald 1 time eller 2 fra nu af. Er der ikke en, der kan melde sig bagefter? Hvorfor er det ikke nu? Ja. Sådan at vi kan se, om arbejdet kan blive gjort. Jo, rigtigt. Jeg er disponibel til at svejse. Godt. Så kan jeg også lige sige, at vi har lavet aftale med 2 fyre fra Danmarks Tekniske Højskole, der har været med til at bygge omformeren, og de kommer på søndag og er med til at tjekke den efter, så vi kan være sikre på, at den virker. Mere er der ikke at sige. Så er der hydraulikken. Der har vi her i formiddag noget af tiden snakket med Svendborg, ingeniøren, og fundet ud af, at systemet det er sgu godt nok. Så jeg mener fint, vi kan nå at være færdige i morgen formiddag engang. Hydrauliksystemet, det er det, der kanstiller vingerne. Sådan at hvis den begynder at løbe for hurtigt, så kan vi lige kanstille vingerne, sådan at den stopper. Der er lige en ting i forbindelse med det, jeg synes, vi skal sige nu. Det er sikkerhed omkring navet. Altså, det er sådan, at vi har sagt, at før man går ud i navet, at så skal man have lavet en aftale med nogen på hydrauliksjakke. Og det vil være sådan, at før vi begynder at køre med det, at der undersøger vi, om der er nogen derude. Det er fordi i går, der smutter der et par stykker ud, uden at vi har opdaget det. Og det passer ikke særlig godt sammen med at køre med hydraulikken, altså der kan man komme i klemme. Det vil sige, når man går ud i navet, så skal man have aftalt det med hydrauliksjakke. Hvis altså der er nogen af dem. Jeg synes også, det skal være sådan, imens vi svejser, så skal vi ikke være rundt deromme bag ved møllen. Fordi børnekurset, vi skulle flytte nogle brædder deromme. Men så vi dem svejse deromme, så pludselig så faldt der sådan et stort stykke glødende jern ned. Vi kan altså ikke være deromme, så. Der er ikke nogen snore nu, det er sådan set en fejl. Altså, jeg mener, der er et hjelmområde rundt omkring tårnet. Fordi der skulle falde ting ned. Jo. Kan det ikke være dem, der arbejder på børnekurser, der gør det? Jo. Godt. Det var fordi, vi havde varmet op sidst, fordi vi troede, det var nemmere at rette ud. Og så svært imod, så prøvede det sammen. Så det er ikke gjort den her gang. Nej, kan du ikke komme til skal vi lige gennemgå, hvordan vi skal gøre det? Kan I ikke se noget op, lige snart han kommer? Jo, jeg kan. Ikke lige nu. Altså, 10 minutter eller sådan noget. Men det synes jeg, vi skal vente på, at vi lige så for at skille mange gange. Ja. Kan du ikke prøve at finde et tyndere? Det har du måske prøvet på. Prøv at finde et tyndere. Det må gerne være så tynd som muligt. Ja, men vi kan også tage tit om før. Vi kan de der tolerancer på oplejningen. Ja. 1,4 mm centerlinjeafstand. 2,5 mm. Altså, de må vægte 2,5 mm op i toppen, ikke? Ja. Og afstanden. Ja. Altså, klodserne skal være fri, ikke? Ja. 3,5. Det skal ligge mellem 3,5 og 9 mm. Godt. Så her til siden. Ja, så. Der er noget galt. Det er den skal. Så længere på. Jeg synes, det er rigtigt. Den lægger mere her. Der var den. Ja. Fint. Okay. Lad den bare sidde der. Det er godt. Sådan der, så er vi klar til at køre. Så værktøj. Nå. We use this model of the tip of the blade to test the parachute release. It works on the following principle. When the number of revolutions increases, the magnetic weight is ejected together with the lid, thus releasing the parachute to break the blades. Kan jeg godt den kørende? Prøv at køre. Prøv at køre den op. Fint. Flot. Den roster i jorden.
skønt, mand. Skal vi tælle omdrejninger? Nej. Hvorfor kører vi med faldskærm på? Så hurtigt kommer man ikke til at køre. Vi er ved at prøve, om bremsefaldskærmen de virker. Der skal monteres op i spidsen på hver vinge. Ved du hvad, så kan vi måle effekten nu og tælle omdrejningerne. 255, hvad er det? Nå, FF, det er den ene fejlkode, den er god nok. 15, det er den anden fejlkode, den er også god nok. Okay, de er gode nok. Jo, jeg mener, at alle bitene skal være en, ikke? FF er 255 og 0F. We're going through the program for the pitch regulating system with the EDP engineer. Det vil sige, der er jo alle vildstrømmene i orden der. Der må også være tryk på hydraulikken. Sikkert luset. Hvad med hydraulikken? Men prøv at tage tryk på tastaturet. Så skal nogle af de der... De er på vej derop. Er de på vej derop? A man from the hydraulics team is on his way up to the nacelle to check if the computer is giving out the correct signal for feathering. Hvad er de der fejlkoder? Det er CCC'en, ikke? Hvad er det? Hver gang den kommer? Den tæller bare en gang i sekundet. Ja, det går galt. Når vi kommer op på et vist antal, det bliver først i morgen eller sådan noget. Nej, det starter jo forfra. Det starter forfra. Ja, tak. Men lige så snart vi kommer op til 9.999. Men det er kun én byte. Nå, den har det er kun én byte? Kun én byte. Den har startet den op forfra. Det sker der ikke noget ved. Men så er der de to andre, ikke? Der er en, der hedder strain gauge fejlkode, ikke? Den er på 0. Det er godt nok, ikke? Så er der tastatur. Så er der tastaturet. Hvorhen ligger det i programmet? Det ved jeg ikke. Er det ikke det, der så er der sendt, ikke? Var det hver gang, at tastaturet kom, eller hvad? Okay. Den sender det, det kan jeg høre i samtalen. Prøv lige at kigge på den der kantstillingsmåler der. Ja. Sådan her. Kig der igen. Ja. Det var det virker, hva'? 53, 52, 51, 50, 49. Nej, nu tiltager de. Så holder de nu. Hvem holder? Det er ikke os, der slukker. Det er heller ikke mig. Hvad fanden er det Så er det transmissionsfejl. Den slukker selv, fordi den ikke får tilstrækkeligt med telegrammer. Det er vores gamle problem. Gammel juks. Det er nødsystemet, der griber ind. Det står på 20 endnu. Prøv at afsejle den. Ja, det er den. Ja. Det der, det var tilsejling. Nå, det er det, jeg trykker på A. Ja, vi trykker sgu på afsejling, kammerat. Ja, det var tilsejling, der fungerer. Ja, jeg tror, at de der relækontakter, vi talte om, der er noget galt med dem. Vi må have disponeret dem forkert. The trouble occurs when the power relays in the nacelle via the computer start up the various safety measures at the wrong time. Det står og trækker og slipper igen, relæet herinde. Hvordan kan det være? Står der trækker og slipper? Just. Jeg tror, der er nogle klemmer dernede, som ikke er ordentligt forbundet. For det er, når I står derinde ved klemmerne og rører ved dem, så sker der et eller andet. Prøv at sige til, når de kommer. Ja. Det står altså et til her. Prøv at kigge på den der vingestillingsmåler. Den siger 20. 35, 44, 53, 56, fuldt afsejlet. Det er den, der været længe. Det går fandme ned med hurtigt. Nu er ikke slækket så meget, der ikke er noget til at vinde, vel? The parachute team is going out to the tip of the blade in a lift pulled along steel wires. When the parachute has been fitted, the steel wires will be released and removed to allow a free run.
Inside the nacelle, people are working feverishly. There may be a trial run tomorrow if the wind is right. Down here we are working on the hydraulic system, which is to turn the nacelle on the tower. By nightfall, we all meet to check up on last-minute details. Der skal limes nogle ledninger fast ude, altså en hel del ledninger fast ude i navet. Det er en ret stor opgave. Blandt andet vil vi finde ud af, hvordan det overhovedet kan limes fast. Vi regner med, at der skal bruges en, som kender til glasfiber, altså til sharp, og 4 til ude i navet. Hvis du starter med en, der kender noget til sharp, altså vi har forestillet sig, at Karin kunne, hvis hun er så vågen. Det er hun ikke endnu. Jo, men hun har solet hele dagen, hun skal starte op. Nej. Det er det. Kunne så ikke være godt, hvis der var Karin, der var den? Jo. Det vil sige, så mangler der 7 mere. Og det er noget, der skal vare hele natten. Det kan da meget fint komme til. Det er svært at sige, hvor lang tid det tager. Altså hovedproblemet det er at finde ud af, hvordan det skal gøres. Når først det er gjort, tror jeg ikke, det tager så lang tid. Er det ikke sådan, at vi er færdige nu? Skal vi ikke synge 100 kammerater og umiddelbart efter, så går dem, der skal til Juelsminde? Jo. Er der nogen, der kan starte? The authorities have come to check the power current installations in the nacelle. Det er jo altså det, at for det første er det jo bare lidt røre ved. Det er en ting. Men skulle I gå hen og røre ved det med et eller andet, hvis der er spænding på, så hvad ser der sikringer bagved? 2 FI og en. Både HFI og så 25 ampere. Ja, 25 ampere sikring. Ja, for HFI var det virkelig jo ikke ved at koste. Nej, men tager flere på den. Nej. Så ja, det skal man lige have for øje, at man får brændsår på skinner, så snart der rører noget. Ja, så altså for at springe 25 ampere sikring, det er ikke godt lavet ordentligt sår i den. Ja, det. Angående ekstra beskyttelse for kollektorpladerne på aksen,
så vil Ole og Preben sørge for en rundafskærmning, sådan så at der ikke kan ske hverken berøring af de elektriske dele eller de bagvæglige dele, når man stiger op ad trappen. Men altså, den skal jo ligge i den der side, ikke? Og det er jo sådan set... Den stump herom, den kan godt gå næsten helt sikker, og det er der, man ligesom kan komme til at stikke noget ind. Ja, netop. Igennem nettet, hvorimod den herom, der må man bare have der skal kanten faktisk følge med rundt. Men så må man have en der bukker ned her, som lukker af, så man ikke har en eller anden mulighed for at få noget i. Lad os bare sige en tumpe også. Med afskærmen, der har man faktisk lavet modsatte også. Man afskærmer folk i stedet for at tænke. Ja. The lightning conductors are being fitted to the nacelle. Der ligger sådan noget flettet kår dernede. Den ruller lige bagved dig. Kan du ikke klippe nogle stykker af det? Nej, ikke. Hvor mange stykker? Skru ind på telefonen. Et stykke på 90. Et stykke på 90 og et stykke på 70 til at starte med. 90 og 70? Ja, så 3 højspændingsklemmer. Det er det store firkant. Det er kår, ja. It's blowing 12 miles per second, a fine wind for a test run. Det er ikke smart at være 3. Here we are deciding what each of us is to look out for when we start up the mill. Og rundt omkring møllen. Der er alle de andre. Der er hænder i krøje, det er det, du spørger om. Hvorfor? Der er hænder i krøje. Ja. Altså, vi har sendt besked ud til holden, ikke? Om at fra klokken 7:20, ikke? At der må de være parat, ikke? Hvis de vil se et eller andet. Og det kan godt være, at de kommer til at vente lidt, ikke? Det kan vi ikke lige sige. Og at Stina blev informeret om at ringe til Hans Bundgaard, hvis der var sådan nogen tilsvarende. Godt. Og hvad er klokken nu? 20 minutter over 6. De står der alle sammen. Nå ja, det er 20 minutter over 6. 5 minutter. Det er nu. Det var fra nu af. Nu? Det er lige nu hernede, der løber alle de andre. Hey, skal vi ikke se? Men er det ikke... Den er 9-9. Er der lige at sige nu? Det er helt fint. Ja, vi er klar til at køre her. Ja, det vil jeg også. Ja, vi begynder at løsne bremsen nu. Vi glæder os. Vi slækker bremsen lidt langsomt. Ja! Ja! Så kører den satan ad med. Den kan. Ja, selvfølgelig kan den det. Nu skal jeg altså huske jer. Prøv at sige, det er vand løb over. Det er vand. Hvordan ser det ud dernede? Hvordan er det? Jo, det har de ikke gjort. Hvad med omdrejningen? Der er ikke nogen. Der er ikke nogen melding. Det er fordi, der kommer træk ind. Det er registreret omdrejningen nu. Nej, det skal I ikke forsøge på, det der. Nå, vi kan vel også klappe herned. Så venter vi lige på elastikken, for at køre videre. Skal vi ikke køre mere? Jo, vi skal lige have gjort. Vi skal lige sætte en elastik på lynaflederen. Vi skal lige rette nogle spidser på lynaflederen. Det tager et øjeblik. Så kører vi videre. Til mølleholdet. I ønskes hjerteligt tillykke med igangsætningstilladelsen og fortsat held og lykke i de vanskelige indkørings- og forsøgsperioder. Samtidig siger vi tak for et problemfyldt, men inspirerende og værdifuldt samarbejde. Lise og Lars Vandborg. I lige måde.